gehauen. Geht in die rechte Richtung. Und das ist eine, die man in der Hand haben. Aber was für ein Schüler? Das ist gut, das ist geil. Das ist fast vergammelt. Wow! Oh, jeg fik et chok. Så tappede en raketa. Jeg har den. Ej, den kommer ned med et faldskærm, gør den ikke? Den var lang her. Og den kommer ned med et fladskærm. Ich habe Meinung mit einem Notsignal. Hä? Fladskærm? Faldskærm. Nå, faldskærm. Hvorfor ser jeg hele tiden syner? Nu kan man der auch, wenn ich mache. Og hvorfor ser jeg hele tiden syner? Jeg ser syner på den der lysraket der. Så kommer det... Det er godt, at vi kan høre. Så er den død.